QR, FRID, ERP og CRM. Disposition. Jeg vil komme ind på lidt om noget info om QR-koder og hvad de bruges til. Noget info om RFID, chip og hvad den bruges til og hvad de bruges til. Så noget info om ERP og hvad det bruges til. Og så til sidst noget info om CRM og hvad det bruges til. QR-koder. En QR-kode det er en slags todimensionel stregkode, eller det betegnes også som en matrixkode. Og QR-koden der blev opfundet i 1994 af en japansk virksomhed med navn DensoWave. QR det står for Quick Response, altså et hurtigt svar, hvis du oversætter til dansk. Det er det med at gøre QR-koder til nemme og hurtigt at læse. Koden den er fri i den henseende, at DensoWave de har frigivet alle specifikationerne bag systemet, og de ikke agter at håndhæve deres patent og rettigheder over det. Men til gengæld så forlangt det så, at alle der benytter sig af QR-systemet, de akkrediterer virksomheden med teksten QR code is trademarked by DensoWave in company. Til gengæld så forlangt der også, at den oprindelige idé bag QR-koder, det var til produktion af biler, hvor at komponenterne til bilen eller i bilen, det blev forsynet med stregkoderne, og så kunne robotter, der lavede de der biler, så automatisk genkende dem. RFID-chip. RFID det består af to ting. Det består af RFID tags og RFID læsere. Og det står for Radio Frequency Identification. Og et RFID tag, det er lidt ligesom en stregkode, som gør det muligt at identificere en vare eller et produkt, og endda også dyr. RFID-taggen sender informationer til RFID-læseren, som er et selvstændigt stykke hardware. Eksempelvis så, hvis du tager på biblioteket i Randers, så udlåner den, altså den terminal du udlåner bøgerne sådan noget på biblioteket, det er RFID. Det vil sige, at aflæsningen kan også være indbygget i sådan mobiltelefoner eller andre håndholdte enheder, og at der er mange store virksomheder, der benytter sig af det, især til at styre deres lager. ERP. ERP det står for Enterprise Resource Planning, og så forkortet som ERP. Det er betegnelsen for et softwareprogram, der håndterer størstedelen af virksomhed, eller af virksomheders funktionelle områder. Og ERP det integrerer alle virksomheders funktioner, og det er så som ordrebehandling, altså salg, indkøb, lagerstyring osv., så økonomisystem og sådan noget. Og det er jo egentlig bare det gør. CRM. CRM det bruges for at bibeholde og udvikle de gode kunder, i stedet for at bruge energi på at skaffe nye. Og oftest så vil det være meget økonomisk effektivt. Og det er simpelthen som prisen for at skaffe en ny kunde, det oftest overstiger prisen for at den eksisterende kunde er tilfreds. Altså det skal ikke så meget til før at en allerede eksisterende kunde er tilfreds i forhold til at du skal til at skaffe en ny kunde og gøre dem tilfreds. CRM skal i mange brancher, det ses som markedsføring over for eksisterende kunder. Altså for eksempel en styring af det traditionelle marketingmix over for kunderne. Altså det er for det traditionelle marketingmix, altså product, price, place, promotion. Og det er siden videreudviklet til 20P'er, hvor der så også kommer people og physical evidence og process kommer ind under det. Og det var alt jeg havde. Tak fordi du gad at høre med.